Velkommen til en eksklusiv, ny og helt enestående, ikke gentagbar #meremark video. I dag skal vi finde ud af, om man kan skille en køkkenrulle ad i et stykke, og derpå samle den igen. En slags outboxing, inboxing video. Lad os gå i gang. Så jeg tror, man går i gang heroppe, hvor den ligesom er samlet. Det kan man se her. Og så går vi stille og roligt i gang med at skille den her, det her enestående stykke papteknologi ad. Man skal være lidt forsigtig, ellers får man reddet lort i stykker. Og jeg er allerede lidt på glat is, kan jeg se. Jeg følger ikke linjerne, men jeg tror, at vi fortsætter ufortrødent. Og snart så har vi et langt stykke pap, sådan der, som vi så skal have forvandlet til en rulle igen ved hjælp af gaffatape. Se, vi er allerede godt på vej. Bum. Spørgsmålet, hvor meget gaffatape skal man bruge? Det her, det er noget miljøsvineri, i virkeligheden bare at sovse det ind i gaffatape. Så vi prøver med lidt af gangen. Bum. Der var den første stykke her. Bum. Ja. Jo. Det er altså noget, det er noget, man godt kan gøre derhjemme en søndag eftermiddag, eller lørdag eftermiddag, skråstreg aften med sin partner. Hvis man keder sig. Hvis den anden sidder og laver musik for eksempel, og man bare sidder og ser YouTube, så kan man også gøre det alene. Det skal man ikke tage så tungt. Det behøver ikke være en paraktivitet. Det kan også være en enestående aktivitet, som man gør i ren og skær solitude, som jeg ikke tror er et ord. Spørg Sølve. Bum. Vi er nået så langt her, men vi fortsætter ufortrødent med endnu et stykke gråt gaffatape, som jo ikke er min foretrukne stykke gaffatape, men jeg har ikke så meget tilbage af den sorte, så jeg bruger den grå i stedet for, så jeg kan spare lidt på den sorte. Den sorte klister altså lidt bedre, hvis du spørger mig. Hvis man kan høre noget musik i baggrunden, det kan man sikkert ikke, men så er det fordi, jeg er i gang med at spille Gran Turismo, hvor der er en specialmission, hvor man kan køre sig en tur på månen og få en masse penge, og jeg har brug for at købe en ny bil i spillet, så jeg kører lidt rundt på månen. Det er en større udfordring, end man skulle tro, så den månerover, den fungerer okay i et lav tyndekraftsfelt. Det var vist heller ikke sådan, man siger det, men hallo, den er samlet igen. Det var #meremark. I finder mig tilbage.